Lægges ud med ildtempo giganten 2. Det er Bo Svendsen. Turboerne de ståler, og jeg tror simpelthen, der enten sprang en slange af derinde, eller... Ah, der er noget, det ikke er, som det skal være. Så Mike Andersen, han tager hjælpen af. Og thank you.
den næste et eller andet skete der.